Hej og velkommen til den her korte video, hvor det er, at jeg vil forklare lidt om det her fine craft kit og lave en unpacking på det, hvor det er, at jeg kommer nærmere ind på, hvad der er i og hvordan selve kittet skal bruges. Kassen, den har jeg valgt at åbne op herovre for ligesom at gøre det mere overskueligt, så den her, den kan vi lige tage med. Nede i bunden af kassen, der har vi vores danskproducerede hvede vodka fra Bornholm. Den her vodka, som jeg har nøje udvalgt til det her kit, fordi jeg mener, at det er en rigtig fin vodka, der er meget, meget mild i sin, hvad kan man sige, nydelse. Og så er den vigtigste af alt meget, meget smagsneutral. Man kan næsten ikke smage andet end det rene vand, det nu engang er produceret på. Og det er vigtigt, når det er, at man skal lave sin infused gin eller infused akvavit, som man kan gøre med kittet her. Derudover så har vi vores mixing glass, vi har vores si, der er lidt tang med til at tage nogle af de her botanicals med. Så er der en rørske, og så er der selvfølgelig en jigger til, når der er, man engang skal nyde sin færdige drink i en cocktail eventuelt. Men første skridt, det er selvfølgelig, at man tager sin basisspiritus, vodkaen her. Og så skal man tage valget, er det en gin, jeg vil lave, eller er det en akvavit? Forskellen på gin og akvavit, den er jo ret simpel. Skal man lave gin, så skal man bruge enebær. Skal man lave akvavit, så skal man bruge kommen. Det er den forskel, der er på de to. Nu tager vi gin-eksempel til at starte med. Vi tager reagensglasset med enebær. Vi skal ikke komme det hele ned i. Vi skal cirka bruge en sjettedel af glasset, svarende til cirka 1 gram. Man kan med fordel lige tage rørskeen, fordi for enden af den, der har man en flad bund. Så hælder man ganske enkelt en sjettedel, cirka 1 gram ud, stamper og støder den blidt. Fordi så gør man det, at man hjælper selve processen i gang ved, at man har åbnet enebæren, for at den har nemmere ved at trænge ud i basespiritusen. Når man så skal have enebæren over i, jamen så kan man anvende den her fine si, der er med. Man kan tage toppen af, så er der direkte hul. Ned i flasken, ned med det her en sjettedel enebær, og så prop på. Lad den stå og trække i cirka 12 timer. Det er min anbefaling. Så jeg synes 12 timer det er passende med den her mængde, fordi at vi er selvfølgelig forskellige i forhold til smag, men min personlige holdning, det er 12 timer. Vil man gerne have mere gin-smag, så lad den stå og trække lidt længere. Gå hen og smag på den en gang i timen cirka, fordi der sker ret meget time for time. Og så er det jo som med madlavning, at lad være med at komme for meget i, så hellere tilføje lidt af gangen. Det er ligesom hvis man salter sin mad, har man først kommet for meget salt i, jamen så kan man ikke rigtig gøre noget ved det, men man kan altid tilføje mere salt. Så jeg repeterer lige. En sjettedel, cirka svarende 1 gram, direkte ned i, prop på, 12 timer senere, så har vi lavet gin. Skal vi derimod lave akvavit, så er det selvfølgelig kommen. Igen, en sjettedel, direkte ned i flasken, prop på, lad den stå og trække i cirka 6 timer, samme procedure, hen og ryst lidt en gang imellem, og så smag på den op imod de her 6 timer. Kan man godt tåle lidt mere kommensmag, så lad den stå lidt længere, eller igen tilføje lidt ekstra. Men 6 timer, så er det akvavit. Det er ret simpelt. Så kommer næste fase. Det er selvfølgelig, at nu skal den ikke stå og arbejde videre, altså ens basisspiritus. Så nu skal vi have sigtet enten enebær eller kommen fra. Og det gør vi jo igen ved, at vi bruger sien, der medfølger. Nu tager jeg toppen og kommer tilbage ned i, fordi nu kan vi filtrere. Og den måde, vi skal filtrere på, det er, at vi filtrerer den direkte over i blandingsglasset, eller mixing glass, som man også kan vælge at kalde det. Så vi har vores basisspiritus nu med enten kommen eller akvavit i. Den skal vi have over i mixing glass, og det gør man bare ved at hælde direkte over i. Så har man frasigtet enten kommen eller enebær. Så sker det næste, det er, at så skal vi jo til at lave den smag, vi gerne vil have i vores gin eller akvavit. Og der kan man jo gøre det på mange måder. Man kan jo gå ud og finde ting ude i den dejlige danske natur. Det kan også være, at man har nogle lækre ting hjemme i haven, eller fundet noget ved en strandtur, eller en tur gennem skoven. Eller man kan selvfølgelig vælge at gøre, som jeg gør i det her eksempel, hvor det er, at jeg har været ude og købe lidt i supermarkedet. Det, der bare er vigtigt, og min anbefaling, det er, at
man vælger økologisk, fordi at ved at vælge økologisk, som man nok ved, så frasiger man sig de her sprøjtestoffer, der kan være ret bitre i smagen osv. Så jeg anbefaler økologisk. Det, der så også er vigtigt, når det er, at man tilsætter sin egen ting, det er, at man må godt lave et lille stykke forarbejde, hvor det er, at man tager nogle af de her åbenlyse bitre stoffer fra. De ligger jo gerne i kernehus, og i nogle tilfælde også i nogle skaller osv. Yes, nu skal vi have lavet vores smag, og det, vi har jo vores råspiritus over i mixingglasset. Skær tingene op, kom direkte ned i, lad det stå og trække i en 5-7 dage, hvor man igen løbende er henne og prøvesmage, fordi tilbage til det jeg lige sagde, at det første man tager ud, det er de gode smagstoffer. Det næste der kommer efter de her 5-7 dage, det er bitterheden. Den der tese med, at ting skal ligge flere måneder, for det bliver godt, den køber jeg faktisk ikke ind på, fordi jamen, afhængig af, om man godt kan lide det bitre, så er det selvfølgelig okay. Men vil man gerne have den gode smag, så er 5-7 dage nok. Man vil ret hurtigt se, at det man kommer i, der vil spiritusen trække farven ud. Og så er det, at man skal have noget smag på det. Stil basisspiritusen et sted, hvor den ikke får direkte solskin. Det opnår du det bedste resultat ved. Så har vi jo selvfølgelig vores base botanicals herovre som medfølger. Og der er lidt forskellige ting. Der er nogle citrusting i form af noget grebfrugt og noget appelsinskal. Så er der lidt ingefær, der er lidt lysrød peberkorn, kardemomme. Og så er der nogle forskellige træsorter, der også er med til at give det noget dybde. Det fungerer rigtig fint, både i akvavit, men også til gin. Efter de her 5-7 dage, hvor man synes, at nu har man opnået det resultat, der er lækkert, nu vil jeg have den over på flaske, jamen så er det simpelt. Så tager vi indholdet i mixingglasset og hælder tilbage på flasken. Bruger sin med sigten i her. Er der lidt bundfald, jamen så følger der også de her fine filtre med. Den kan man også komme ned i. Så kan man tage alt det bundfald fra, der nu måtte være. Prop på. Og så find den rette etiket, afhængig af om man har lavet en gin eller en akvavit. Udfyld den på. Færdig. Server den på nær. Der er selvfølgelig også en lille guide, hvor der er lidt historiefortælling omkring henholdsvis vodka, gin og snaps akvavit og hvad forskellen er herpå. Og der står også nogle af de her ting beskrevet, som jeg lige har stået og forklaret. Rigtig god fornøjelse.